gør vi så? Så er der en grig på mine. Det lyder som en genial plan. Og vi skal have nogen til at skubbe på den, ikke? Ellers så... This is much better. This is much better. Ja, nu bliver det et problem, når du skal ned. Kan I bære det sidelæns ned? Jeg tager et skridt mere. Ja. Man ser på trapperne, kan jeg se. Ja. Lad os bare fortsætte. Har du, er du okay? Ja. I'm good. Det er meget bedre, det her. Ja. Hvor er den der, den kan vi hæve, kan vi ikke? Jo. Så hæver vi bare. Squat! Så står vi bare. Dig først. Du løfter op og tager... Kan du ikke lige hjælpe ham? Nå, kameramanden kan ikke hjælpe. Nej, jeg vil gøre noget andet. Jeg skal bare snakke med dem. Net. Hvis du hæver den, så står jeg. Det var ikke meget, så den ikke kan... Er klar? Men ned. Selvfølgelig. Incoming. Skal det ikke huske, hvad der er været her? Jeg tror, du skal have den om i vinkel først i hvert fald. Hold fast. Det er virkelig smart. Ja, for ellers, det der, man, det er jo bare op i fri højde. Du kunne også gået med at og det er jo det. Kan det stå? Nej, vi skal tro, at det er sådan. Ja. Jeg er lidt træt. Bare en lille smule. Ja. Okay, men så kører jeg bilen, Lasse. Ja, det er fedt. Jeg squatter hele vejen. Så kan du sikre, at den ikke vælter. Vi kan så spille fandango eller knæ. Det skal nok sikre sig op mod ja. Jeg tænker også, at vi skubber kasser ind foran. Hvis nu jeg løfter her, så fjerner du ud af sin. Ja.